Så nu vil jeg vide, om det om det er rask mus, vidende mus, rask i sind og sus og dus, om det hed i går, om det hed i går til husmus og luskedusk. I mig om det raske mus, rause maus. I mig det rause maus, ham ondt i det pik. Ja, det vil til ret og til rådkort, min afslag. Jeg putter lige mine lysrøde briller på, så ser jeg så kæmper. Jeg smider lige nogle mirakelkort på bogen. Nu skal vi så alle sammen ned og gå. Seven of War of Swords. Seven, syv, betyder kvinde. Of Swords. At svæve i Swords. Så er der reverse. Wands in reverse. Har han ondt i det pik? Er han misundt i sin? Ten of Wands in reverse. Og hvad føler han for sin tyranni, den magi, orakel? Man tror på samarbejde. Kom op med det samme og stille de spørgsmål. Vi siger hello, du. Der ligger et landkort på vores fødder, du. Han siger hello, du. Han er taknemmelig, du. Han er meget taknemmelig, du. Hans høje fod forlod. In order to live a life intense and sincere, du. Det siger katten og pjatten og støvle katten. Ja, og så er der et tårn, og så er der en. Der er slet ikke nogen have ved det. Wheel of Fortune siger, det kan ikke gå den ene med den anden. En vej, det er prosperity. Page of Cup in reverse. Nå, hvad skal vi have den for? Hvad siger det ondt i suget? Det er ondt i pikken. Hvad siger det til Sonny? Hvad er det, han vil? Med det, han sagde, dengang jeg mødte ham første gang. Så var det ikke helt korrekt, sagde han. Swords in reverse, og så 8 of cups. Det er noget med at lege far, mor og børn. Om vi skulle lege sammen nu. Men det var også to, der skulle lege sammen nu. Det er ikke det, du sagde. Jeg kan ikke helt huske det mere, men det står i det. Så har vi Queen of Swords. Og du ser mig som en, som bare har gjort alt forarbejde. Nu kan jeg bare begynde at lukke på det træ i min nedentale. Nå, lidt ondt i det pik med The Emperor in reverse. Nå.
Du føler dig ikke så kreativ som orakel, mamma. Du føler dig ikke så stærk som orakel, mamma. Du føler dig sådan lidt usikker. Er det korrekt? Og der har du da ikke nogen grund til at føle dig usikker. Og prøver at hæve dig op over mig ved at tage ned til mig og sige, at jeg ikke må hæve min stemme. Min søn er kidnappet, jeg må ikke hæve min stemme. Og så meget hævet jeg ikke engang min stemme. Og min søn er kidnappet. Og så sidder du for ondt i det pik. Fordi at jeg hæver min stemme en anelse bitte smule, så skal jeg tage hensyn til nogle trist sure satanister, som sidder inde ved siden af. Hold da så kæft, mand. Tag dig da lige sammen, herr Hedegaard. Så har vi page of wands. Du kan godt se, at der ikke er noget at være, hvad hedder det, bange for. Du skal skille dig af med det der svage pisseri og blive voksen. Et voksen barn, der tør at sige sin ærlige mening. Gerne kunne kigge ud i fremtiden. Men det føler du ikke rigtigt, du kan. Så du skal have lidt hjælp for orakelmor til at se ud i fremtiden. Orakelmor, hun er i balance. Hun er i balance. Hun er i superbalance. Hun er the star. The star, the star. Star. Så, lad os kigge i koranen. Om der er et budskab i koranen. And those who strive in our cause, we will certainly guide them to our path. For verily, Allah Ba'uki is with those who do right. So, jeg er ved at overbevise dig, min skat, om at du skal med til mig, med mig til Tanzania. So how we the Knight of Swords in reverse. Then Eight of Cups. Wedding. Just because you have everything you want doesn't mean you have what you need. The witch in Eight of Cups has clearly made a major decision. She has turned her back on what many others would consider a darn good situation and deliberately set off in a new direction. So du vil gerne forlade alt det pisse og pjat og papir, du sidder i nu. Og så vil du gerne med dejlig give til ansøgning. Det siger kortene, det siger til rådkortene. Det siger jo brødvind i al mig, som er gennem til rådkortene. Why on earth would she do that? Hvorfor ind i os i helvede vil du gøre det for din wakker, mamma? Is she crazy? Are you crazy? And are wakker, mamma, crazy? Your friends and family may think you are crazy, Rasmus Hedegaard. But Rasmus Hedegaard, he knows that no matter how appealing and safe
His current life might seem to others it isn't what his heart needs. He is being called to a new path, and no matter what he has to give up to do so, he is going to follow up. Så Rasmus Hedegaard, du er afsløret. Du er afsløret. Det rådte korten. Ja, det rådte ude på sædet. Tag den rådte. Rådskortene siger, det rådte ude på sædet. Der er ikke så meget ondt i det pik mere. Der er ikke så meget misås og ondt i det pik mere. Og Rasmus Hedegaard vil med mig til hans nye, det vil han bare. Så har vi den der, hvad er det nu, den betyder? Two wands in reverse. Yeah. Yeah. Two wands in reverse. It is good to spend time contemplating your options, but sooner or later you're going to have to choose one which direction pulls most strongly. And this young sage has the whole world at his feet. He only has to choose which way to go. The future is an open book, a blank slate full of possibilities. He ponders them all, wondering which path will bring success and happiness. After all, he wants to be sure he chooses the right one. But you have to wonder how long he has been standing there trying to make his decision. This decision, in fact, will he ever actually pick one and get on with it? Yeah, vil du, for den ligger, du ved, reverse. Det betyder, den ligger omvendt. Den ligger med hovedet nedad og pikken helt op, peget op imod skyen. Så, det er det kort, vi siger. Selvfølgelig det modsatte af, hvad det står her. Altså, du er ikke i nogen confusion. Du er i konfucianistisk stemning, og not a confusion. Du vil gerne med Shirini Damagi til Tanzania. Ja. Det vil du gerne. Det vil du frygtelig gerne. Nå, så er der Ten of Wands in Reverse. Hvad den betyder? Ten of Wands, life can hand you a lot of burdens to carry. Only you choose which ones to keep calling around, which ones to put down. That poor witch sure is carrying a lot, isn't she? It is a wonderful thing to be of service to others. Men det gider du sgu ikke være mere du. Det gider ikke være til service for alle i baghovedet af Danmark, fordi den ligger in reverse. Så det betyder at yde det modsatte budskab. There is fat satisfaction to be gained from assisting those who need it and in helping family and friends. Du giver sgu ikke mere af det family and friends. Du forlader hele lortet. Og alle de der co-workers in your business, og alle de der avokadosamfund, og alt det der pænt papir, det der retssystem, og du efterlader det hele bag dig. Ja, og endda er the guy on the street. Du gider ikke alt det street food, og alt det street life, og alt det city, og du gider det ikke, fordi det her kort ligger i en reverse, og du kan afsløre resultatet i kedeligheden. Just be sure that you aren't spreading yourself too thin. If you find yourself feeling exhausted and drained, maybe you are doing too much for too many on a regular basis. Yeah, du giver sgu ikke at være feeling exhausted and drained any other fucking more. And there's no maybe you are doing too much for too many on a regular basis. Because you know that you are doing too much for too many on a regular basis. And it has to stop, and you have to drop it, okay? You have to drop it all, you know, it's Babylon, and you have to leave it all. And you have to join your Ragamama Queen, and you have to be strong and not a fucking asshole like the Emperor, you know, that strong man, you know?
Und den Nigger in Reverse. So, wir fühlen das weh. Die Pilze sind skippy. Geil. Die Pilze weg mehr als ein Silber. Was du anwendest. Kornet er, men vi omvendt os fra at være en fucking svagpisse til at være en, der kan pisse langt så langt sigt. Og så har vi her Knight of Swords in Reverse. Knight of Swords in Reverse. Knight of Swords. Hvad er det? Knight? Ikke nine, men Knight. Undskyld alt mit hikkeri, men Tihi, der er jo så mange, der snik snakker om mig hele tiden. Knight of Swords. Nå, kan jeg ikke lige finde det, så. Der er 7, 9, 8, Swords, 9, 10, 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 So, ready or not, here I come, you can hide. So du tror stadigvæk, you can hide. The Knight of Swords is coming, let's get out of his way. Unless, of course, he is here to sweep you off your feet. The knights are all about movement, this one more so than the others. Once he gets an idea in his head, there will be no stopping him. Så der er noget, der stopper dig fra at tage imod det her til Kafka-regime-dream. Og stadigvæk, der er stadigvæk noget eller nogen, som hvad hedder det, holder dig tilbage fra at tage imod det her tilbud og rive teltpælene op, og så med gejl vil give kive til Tanzania. Lad os se, hvad det handler om. Så kigger vi lige til tarotten og Lise til hården. Bladrer vi bare lige igennem, og intuitivt peger vi på en sætning med lukkede øjne og med røg i hjertet i. Godt bare. So you want a new beginning, a fresh start in business, or love? Jeg kommer og giver bud og så skal. Rasmus Hedegaard, du er afsløret, og du kan godt slå op med eksen og heksen, hvis hun ikke vil, slikke sin fisse og røres på patterne og have min tunge ind i hendes mund og lade mig røre ved hendes dejlige, lækre hår og give en klask i min armoni, og du ved, så bare slå op med eksen og heksen og tage med mig søren til Antonia. Men jeg skal lige læse, hvad den der Two of Wands har. Jeg læst, hvad den var, hvor han kigger ind i hele den der hvide verden. Hvorfor ligger den også i en upside down? Jeg fik den helt op i skolen. Two of Wands. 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 Six of Wands. Five of Wands. It is a good to spend time, come to bloom a little. Har vi ikke haft fat i den? Og så er der nogle andre akkorden. Jeg kan godt lide, at The Wheel of Fortune ligger upside down, fordi du slet ikke, altså du kan ikke se nogen risk ved at gøre det her. Overhovedet faktisk. Fordi ellers vil det kort ikke være der vendt på hovedet. Og du vil rigtig gerne samarbejde, fordi vi har Three of Pentacles. Du vil rigtig godt hjælpe mig med rigtig mange ting, du ved, for at det her to kaffeprojekt kan lykkes. Vi har Three of Horns, så slår lige op. Du slår lige op. Så står her, Three of Wands, hard work is about to pay off. This is no time to take your eyes off the prize. Så du ved godt, du har vundet en pris. Du har vundet Gejle Gibbe Kibbes hjerte med at komme og fortælle mig, at jeg finder min af. Fordi der var der ikke nogen, der var gal nok til at kunne finde på at fortælle mig. Og det er dybt taknemmelig mit hjerte for, jeg trængte til lidt, du ved, altså anerkendelse. Og der var sgu ikke nogen, der turde at åbne sin mund og sige de ord til mig. Og siden den dag har jeg turde at sige, at jeg er fænomenal gal i kasketten. So a dark-haired witch stands on a cliff and has her wand pointed into the distance. We can't see what she is aiming the wand at.
but there are swirling threads of energy being pulled towards her from whatever it is, and sparks are coming out of the end of her wand. Two other wands are chucked into her belt just in case she needs them. All of her attention and focus is directed towards her goal with calm determination. Success is so close, she can nearly taste it, almost there, almost there. Ja, og den ligger, og den ligger. Three of Wands, hvor er det, den ligger? Hvor er det, den strikker? Hvor er det, den prikker? Og hvor er det, den hikker? Og hvorfor kan jeg få øje på den nu? Jeg kan slet ikke få øje på den. Blind i det sind. Three of Wands. Three of fucking Wands. Og jeg kan ikke få øje på den. Hvad sker der? Jeg har slået den op, fordi hvad? Fordi hvad? Fordi i mig om, du gad. Calm determination, success is so close, so close, so close, so close, so close. So close. Nå, jeg ved ikke, hvorfor jeg slog det kort op lige pludselig. Fordi det er jo helt irrelevant, når vi ikke har trukket det kort til det pikhylster. Men måske, du ved, altså, du kan godt se, at at jeg er i hoppeboldsmål, hulmål. Altså, min hoppebold, den hopper bare derud af hulmål hele tiden. Og du kan godt se med Three of Pentacles, at du virkelig burde samarbejde. Three of Pentacles tror jeg, at vi har snakket om endnu. Eller jo, det har vi altså, med, fordi jeg kan huske korten uden ad nu. Men vi har ikke slået den op på listen op endnu. Pentacles. Pentacles, hvor er den en? Three of Pentacles. Så den siger her, Three of Pentacles, many hands make light work as long as you share a common purpose and vision and everybody plays nice. Ja, det er på tide, Rasmus Sidegaard, du er ikke bare, du ved, player nice, men at du virkelig, du ved, er nice. Og hvad hedder det, sincere about this two or carve movement. Three witches are coming together to create something even greater than they make on their own. Their cats clearly approve. It can be hard to work with others, but the rewards are worth the trouble of trying to make differing viewpoints mess. After all, we are your Danskere, and when we read the Danish language, we read it in this kind of manner. And after all, I am Rasmus også Hedegaard, so they don't say two heads are better than one for nothing. And if you are involved in a project with others or trying to deal with family issues, for instance, try to see where everyone else involved is coming from and keep an open mind. Just because someone doesn't think just like you do doesn't make their ideas any less valid or useful. After all, we are still Danish people, and we talk, and we walk, and we behave, and we be brave like Danish people do. And it takes many instruments to make an orchestra, but oh, how beautiful the music. This is about, you know, working hard together. This is about that you are not only that pig anymore. Du vil virkelig gerne samarbejde med Gejlig Givi Kiwi i det her projekt. Og two heads are better than one. At dit lille søde muse nusse nydelige hoved og mit lille søde muse vidne muse nydelige hoved stikket også together og prikket også together vil, hvad hedder det, skabe mirakler.
sammen med Søren Lundholm Jensen selvfølgelig. Ham kan vi jo slet ikke undvære i vores te- og kaffeprojekt. Vel, der heller godt, ha? Han er stor græssip. Så sådan er det, Rasmus, altså hed og hed og hed i det går. Sådan er det, Rasmus ved med hus, høstaks mus. Det er hø, og det er tø, hø, hø. Så lad det hjerte tø op. Drop og stop af det hekse, bækse, mikse, mikse, hekse. Som du er omgivet af lige nu her, det her og den her verden. Tag med mig og Søren til Tanzania. Og jeg vil lige kigge, hvad den der Queen of Swords siger. Du ser mig i hvert fald som en meget strong woman. A queen of swords sitting in her chair. It looks like a crystal chair. And you know, she is wearing this emperor's clothes. This queen of swords, queen of swords. The queen of swords, king of swords in reverse. So, Queen of Swords, not in reverse. You really see me as your queen. So, Queen of Swords, sometimes you need to cut through the nonsense and take charge of your own life. So, du vil gerne med orakel mamma in order to cut through all that nonsense and take charge of your own life. The Queen of Swords is a wise and experienced woman. She has been around long enough to feel secure in her own position and to know how to see clearly through her third eye. Despite any emotion that might cloud the thoughts of others, while not cold, she is calm and cool. But not cold at all, and you knew that. And whatever you do, don't try to lie to her, and you know that, Rasmus Edgar. Don't ever try to lie indirectly into Gaili Givi Kivi's face and ask her not to raise her beautiful voice in a little bit anger because they have stolen Olin. Lille Sam was ill. Frau en rum, citri med chitmål. Det skal de aldrig nogensinde have gjort. For det tilgiver de ikke. Men det er ikke kun dig, de giver kibbe, der ikke tilgiver det. Det er Søren Lundholm Jensen, der ikke tilgiver det altid. Vi viser det i det gås øjne, og det gås, der befinder sig i den gås. Den var rigtig Norden tog, den gås. Som du også kunne svømme ind i Rasmus Hedegaard, som leger og familie med mig fra første øje og så kast. Og det er ikke en plads i samfundet for en, der er helt den samme, der kan give mig she will be fierce in the defense of what she feels is right. And she will come to the aid of any who are under her protection. Så bare føl dig tryg. Wheel of Fortune is in the reverse. Så vi har ikke noget at være bange for. Vi finder bare sammen. Der er mig som Lundholm Jensen og et eller andet bitch, som også har lyst til at være indblandet i vores ægteskab. Og you know, and you are all under my holy, totally forøgrige vinger. Under my protection. Ja, fordi hvis I støtter mig og beskytter mig, så er I selv beskyttet. Men det vidste, vaksen. Og straks I jo ikke i jeres ondt i pik, og bække, I vidste, vakste, vaske, viste, tiske, og vakste, og straks, det er jo ikke. Men nu fortæller jeg jer det. Rot, tag rot, tag den rot. Jeg fortæller jer, det rot er uforsiddet. Ej, det er for forbedret. Det er jo vidt.
Worten ausspüren. Das ist sehr krass, was ist hier in der Hilfe går. Drop all the kid in the Hilfe går. Kun dyrk det hed, og det ed i det hedegård. Ej, dyrk det ked i det hedegård mere. Det er mit råd til dig, Rasmus Hedegård. De små, fine læber. Og grunden til, at der kun kom, hvad hedder det, The Queen of Swords frem. Og at din søde, dejlige, mandlige pik og hylster ligger i reverse, i empire i reverse, det er fordi, du skal arbejde på at træde lidt mere gang til at blive lærket som mand. Og ikke ret rundt at være så femig og fænomenal femig. Du skal være fænomenal mand. Du skal holde din vandkan, sådan at den vander af et, du aldrig drømmer. Du skal pisse langt, du skal ikke pisse kort. Du skal se langsigtet, du skal ikke se kortsigtet. In your marriage, or in any other business that you engage with. Så, Rasmus Hedegaard. Få din røv herhen sammen med Søren Lundum Jensen. Du får mig, hvis du hjælper mig med at få Søren Lundum Jensen. Skal vi ikke bare sige det sådan? Skal vi ikke lave den aftale? At du overbeviser Søren Lundum Jensen om, nu skal Søren Lundum Jensen ikke være bange mere. Han behøver sikkert være bange, fordi hvis du tager med ham her hen til mig, så I to der tager her hen til mig, så er der da ikke noget at være bange for. Er der? Er det ikke bare fordi, der er ikke nogen, der vil støtte Søren Lundum Jensen i, at han synes, at hans orakelmamma er så vidunderlig dejlig og til at stole på? At han ikke er her endnu. Er det ikke bare fordi, du stadigvæk er den der lille femi svaghedse, som, you know, kan få et bedre hylster at leve i næste gang? Ikke fordi det hylster, du bor i nu, ikke altså, er noget, man kan hylde og indhylde sig i. Noget, der er virkelig smukt og dejligt og godt. Men du ved godt, hvad jeg mener. Du har fortjent bedre. Har du ikke? Kunne Søren Lundum Jensen sige til mig, at jeg er fænomenal? Nej. Kunne han sige til mig, at jeg var genial? Nej. Så næste gang du bliver genfødt, så bliver du meget, meget, meget smuk. Du bliver meget, meget, meget lucifer-agtig smuk. Så smuk, så de fucking vil gøre dig til en lucifer. Fordi de så fucking har så ondt i det pik og kus over, hvor smuk og dejligt du er. Jeg vil have Søren Lundum Jensen, fordi han er normalt for tidligere livet. Jeg tilgiver ham for at ikke kunne se med det samme og sige til mig at skrive min journalpapir, at jeg er fænomenal og rækker. At jeg er intelligent ud over det sædvanlige. Det sidder sædvanligt i det sivrige liv. Jeg tilgiver ham for at ikke have været her og bolde mig endnu. Og jeg tilgiver ham for at lade mig vente i så mange år og lade min lille dreng lede i så mange år, før jeg kan tage sig sammen til og bare snakke lidt igennem sine billeder. Jeg takker dig, Rasmus Hedegaard, for at være god til at rose og anerkende folk, som virkelig har fortjent rose og anerkendelse. Du sagde også til mig, at vi bliver, den her verden ville blive overtaget af myrer eller et eller andet krav, hvis det var, at Gejle Givi Kiwi ikke var til stede her i verden, som nogle mennesker som mig. Burde der være flere af, sagde du til mig. Nej. Så hvorfor er du her ikke endnu, når du har så høje tanker om din orakelmamma? Hvad er det, den heks og den eks kan, som jeg ikke kan finde ud af? Og som jeg ikke kan give dig? Hvad er det, den eks og den heks med sine voodoo-ord kan, som jeg ikke kan med omvendt foretegn?
Så prøv lige at tage dig sammen, Rasmus Hedegaard. Jeg er træt af det her skuespil med dig. Jeg er træt af, når jeg ringer ind og ikke har flørtet med dig i fucking 100 år nærmest. Og lægger en, hvad hedder det, selvom jeg har lyst til det hver dag. Og så lægger en besked på din telefonsvarer, at nu må du gerne være min advokat, i stedet for den susse. Og det kåre bluse, som ikke vil skrue sig helt op. Og det trusse, som ikke vil tage sig af og knæppes. Det susse skal ikke være min advokat. Det skal du være, Rasmus Hedegaard. Fordi jeg vil aldrig have valgt det firma, hvis det ikke var for dig, Rasmus Hedegaard. Så hvorfor er du stadig ikke min advokat? Hvorfor? Hvorfor skal jeg tilbyde min trus og min kus til dig, for at du siger ja til at være min advokat? Fordi du undviger, du tiger via, undviger mig. Og det har du gjort lige fra starten, jeg ringede ind til det her firma, advokatfirma. Fordi du ser mig som den delicious kiwi, og jeg ser dig som den delicious avocado. And maybe, just maybe we were meant for each other. But, you know, that bitch, som du stadig sammen med, forhindrer dig i at være advokat for Geile Givi Kiwi. For du havde ingen grund til ikke at være min advokat lige fra starten af. Så hop op på den hvide hest. Vis, at du er bedst i et hoaldo til ho. Vis, hvad du kan som advokat i den avocado-salat. Lad mig spise dig til morgenmad og middagsmad og aftensmad og natmad, hvornår jeg vil og hvor jeg vil. Og ja, Søren Lundum Jensen vil altid være mit hovedmåltid. Og min dessert. Du vil være alle mellemmåltiderne i den mellemmad til glad for et fedtefad. Du skal ikke lade mig havne i et fedtefad, fordi du ikke gad at sætte op på en hvid hest og ride mig ud i, hvad hedder det, rapsmarkens yndige solskinsvejr, og så kravle op i et avocadotræ, eller her i Danmark et pæretræ. Duft til en hestepære, smør sit ansigt, der er fuld af jord, så fordi vi ved godt, og vi tror, at det gør en glad i kukkelåret, og få en masse jord på sig, fordi det er antidepressiv. Og at du så sammen med mig kunne tale Theo Kafkasiansk, og så bare gå ind som advokat og styre for vildt derinde, og bare begynde at plapre løs på Theo Kafkasiansk, og også få alle de andre advokater derinde i advokatretssystemet til at gøre det, og så er vi allerede vundet. Men det turde du ikke. I din feminitet turde du det ikke. I din femi-agtige natur turde du det ikke. Hvorfor turde du det ikke? Den fanden i voldskhed, som du udtrykker i dine øjne, det drive, the passion. Det skal give sig udtryk i en ikke-feminitet, i en maskulin måde, mit noget. Og al den der femininitet, du har, skal udtrykkes igennem noget kunst, noget astrologi. Tihi. Det er forbi med jeres avocadofirma snart. Hvis I ikke tager sammen, så vælger jeg et nyt avocadosalatfirma.